Hun så sin datter blive skampulet på national tv. De filmer for at få dem til at danse. Han var med i Paradise Hotel. I dag er der ikke nogen, der ved, hvem han er. Hun så sin mor blive konfirmeret. Hun så sin far. Nej. Han så sin familie udstille sig selv på tv. I dag må han slås for penge. Så mange traumatiserede liv, der kunne være undgået. Støt abort. Allerede nu har vi forhindret 1200 reality-programmer i 2031.